Den her store, store kirke. Og så sidder Nina og Niels, og de ser meget, meget friske ud. Det var faktisk voldsomt, synes jeg. Det var sådan, at præsten var nødt til, hun var i gang med at sige et eller andet efter vinsen, og så hun sagde, okay, vi venter lige til, I har kysset. Så men der havde Nina og Niels bedt om at få den her sang. Den er nødt til at høre Sonja, om jeg kan ville spille. Og den har vi øvet, så derfor synes vi, at det var ærgerligt, at vi kun skulle synge på det. Ja, vi er færdige lige om lidt. Don't be like that.
Now I